Goddag, og velkommen til E-Gastro og Menuseringens Bryghus. Det er blevet påske, og i dag skal vi præsentere vores påskeøl, Malamutfjeldet. Er det svært at udtale, men det bliver nemmere efter et par stykker af den her fantastiske øl. Vi har her en dejlig mørk øl, sød, aromatisk. Vi har brugt lokal plukket porse ud fra Velling. Og den her øl her har fylde, kraft og saft, samtidig med, at den er let drikkelig. Godt nok kalder vi den påskeøl. Men hvis I spørger mig, så kan den drikke hele året.